Yes, så klokken er ved at være 11. Jeg skulle lige se forsiden på Danmarks Radio. Og så skulle lige tjekke nyheder på Twitter lige 5-10 minutter og sådan noget. Inden jeg skulle se den der laster på, så min computer crashed igen. Så det der, og min, nu er det også ved at være koldt, nu skal vi også lukke og varme på. Jeg vil da ikke få noget at spise i dag. Så det er altså ikke så sjovt, at være mig der. Så man vågner op i sådan en helt sort lejlighed, har ikke nogen penge og ondt i ryggen, og ens computer er gammel og irriterende. Så derfor er det jo så godt, hvis man snakker på en anden video, godt vi har de computerspil. Fordi man kan, hvis man har sådan et liv som mig, og man skal leve sit liv mere eller mindre alene, mange år alene i en lejlighed, så er det altså godt, at hvis man interesserer sig for computerspil, man kan da fordybe sig i sådan et spil og lave noget. Lad os lige genstarte computeren igen, så skal jeg fat i en ny computer, så jeg kan fortsætte mit gaming-liv computer. Men indtil det, så må jeg jo klog på YouTube-video med de der full game, nogle af de der spil, jeg kan komme til at spille, kan jeg se på YouTube jo. Så det er det, jeg gør nu. Lad os lukke. Lad os lukke og få noget varme på. Men jeg har jo sovet hele dagen nu. Jeg har en vild dag til at sidde og kigge på det der. Det kan godt være, at jeg kører noget American Truck Simulator video senere, ikke rigtigt. Men det er sådan eller Farming Simulator, og ved at pløje, som det er sådan deprimerende spil. Farming Simulator, det er ikke meget sjovt ved at pløje en mark til timer eller sådan. Hvis man er træt og småt deprimeret og sådan noget, så kan man godt sidde og kigge på sådan en traktor, der ligger og kører frem og tilbage og sådan. Og det er der altså ikke meget gaming i. Jeg kan lige spise to skiver rugbrød, inden jeg lægger mig igen. Det er så helt frisk, lad os spise to af dem. Og så købte jeg på min kasker, de går og købte 4 frikadeller. Dem kender jeg ikke fra NATO, de her. Så lav 2 frikadeller og gemmer 2 til morgen, og så med ris og brun sovs. Det er så en af de bedre dage. Fordi vi skal både have frikadeller, der vi skal sætte gemme. Jeg glæder mig til at se den der. Det er laster for os. Kender jeg, og har nok set lidt på HBO, men der er jo gammel, sådan en gammel tv-serie i 100 episoder, flere hundrede episoder og sådan noget. Og det er sådan en kæmpe stor gammel, der er mange sæsoner, der kan godt være 150 episoder, tager så lang tid at se sådan en. Hvis der er 150 episoder, man ser 3 om dagen, så tager det altså flere måneder at se sådan en. Den har lige startet. Den har mistet sin datter der 20 år siden, og så rykker den 20 år frem i det der zombie og virus. Og så er der sådan en anden pige der, han formodentligvis er immun over for det der zombie virus. Han skal så fragte hende et eller andet sted hen. Det er det, de er i gang med nu. Og så bliver det sikkert venner og sådan. Fordi han har også været, for han har haft sådan en datter der. Men hende der pigen der, hun ved jo ikke, det er nu sikkert. Nå, hun kender ikke hans historie, så de bliver sikkert rigtig gode venner. Altså hendes far og mor er død og sådan, hun er kun 14 år eller sådan. Så det er altså ikke sjovt at være teenager og ikke have nogen forældre og sådan. Eller være teenager og ikke have nogen far, så det har jeg selv prøvet. Jeg havde heller ikke nogen, jo, jeg havde også en til at være 13 år, men nu min far var så en mere dårlig far. Jeg boede hos min far en til at være 13 år, der kunne godt jeg kom væk fra ham, for det var jeg ikke særlig god far. Jeg havde bare slet ikke nogen far der, så.
Så det er altså bedre ikke at have en far, eller have en far, der er bare totalt ligeglad med en. Så er det altså bedre ikke at have sådan en, og det lykkedes også at komme væk fra ham og komme op til min mor og min søster. Jeg boede hos ham desværre fra jeg var 10 til 13 år. Så skulle jeg aldrig være, jeg kunne heller ikke lide ham dengang. Jeg var ikke særlig rar jo, på nogen som helst måde. Snakkede aldrig med en. Super dum hele tiden. Købte aldrig noget til en eller anden weekend og så. Super dum hele tiden. Så han lever stadig, tror jeg. Han var 80 år gammel, så. Så hvis jeg arver nogle penge fra ham, så giver jeg dem til min mor, tror jeg. Jeg beholder nogle selv, for han er en gammel mor for at hælde det. Hvis jeg arver nogle penge fra min gamle far, så giver jeg det til min gamle mor. Og han får, hvor mange penge der er, så. Så jeg tror ikke, jeg får eller en 5.000 kroner, så. Så jeg overhovedet får nogle penge der. Jeg lever stadig, tror jeg, 80 år gammel og så. Så lige pludselig så får jeg for at lade en besked, når nu er han død. Så min gamle mor er snart 80, så sådan sker der også en eller anden dag. Og så bliver jeg kontaktet af en af mine søstre, der fortæller, jamen nu har du ikke nogen mor mere. Og det er hun blevet syg og sådan noget, kom på hospitalet. Og derfor donerer jeg en tankfuld benzin her. På fredag, fordi min mor har ikke, nu snart, fordi hun har ikke tid til at gå og vente 5 år på, at jeg får orden på mit liv og økonomi. Det er ikke sikkert, at det lykkes at komme ud af min gæld og sådan noget. Så jeg skal lige logge ind. Jeg skal spise videre. Så jeg vil gå på det der. Det laster for os næste par timer, tror jeg.
Men jeg er selv snart 60. Så jeg kan også blive syg lige pludselig. Så om ikke så mange år, så har jeg så ikke nogen forældre tilbage. Både min gamle mor og far snart 80. Sådan starter op lige når nu vælter det sådan altid noget, der skal vælte så. Op til ryggen, så man rykker rundt. Så det er ikke så sjovt, men altså, nu kigger vi på det her. Nu skal vi noget at prikke også. Nu lige prøver at gendanne websiden. Gendanne og så få lukket det der. Twitter, luk det åndssvagt Twitter ned. Sådan er vi tilbage her. Så, for det er så set lige startet. Så de skal fragte hende der pigen, der... Hende der pigen, som har det der... muligvis antistof mod det der zombie-virus. Så er det klokken 10 minutter og 11. Nu har jeg fået genstartet en åndssvagt computer igen. Så, men der grafikken er på super, der er rigtig mange detaljer. Så det er de der zombier. Så det vil jeg ligge og glo på, vi skal lige have noget at drikke og så. Fordi jeg er tørstig hele tiden, skal jeg have noget vand at drikke. Jeg skal lige vaske det ind, og man kan ikke nå, at jeg skal også ud og vaske kanen også. Man kan ikke nå det, fordi videoen er værd. Hver kvarter lang. Så vi kan også skrue lidt ned, så det bliver sådan ekstra deprimerende, ekstra mørkt og deprimerende. Og så kan jeg glo til det, indtil jeg bliver småt deprimeret, og så kan jeg kløje en mark i Farming Simulator 19. Kan jeg fortsætte med det andet deprimerende, den crasher også, den der Farming Simulator. Så jeg glæder mig til at få en bedre computer engang. Så få en bedre computer, jeg kan spille nogle sjove spil. Også det der Echo Game, jeg godt kan lide. De er snart en værdi at udvikle, de er snart version 10, hvor der kommer både og havne. Altså man kan lave bygge fragtbåde og fragte ens ressourcer rundt. Sejler, og der kommer en masse nyt snart. Det der Echo Game, jeg spillede tilbage i 2018, det er den større. Det virker ikke på min computer mere. Vi har et minut tilbage. Så nu er skruet lidt ned, nu er der sådan ekstra mørkt og småt deprimerende, men det passer meget godt til det her. Så nu bliver sådan rigtig sådan mørkt og deprimeret, og så skal man så kigge på, det er også samme som spillet, passer meget på spillet, også noget mørkt deprimerende med zombie og gråt, der er vådt, og der er også gråt, der er mørkt og fugtigt, dog selv der står en zombie her. Så nu kan vi kigge på det der. Og det lister ligesom med min lejlighed. Så det ser jo sådan nogenlunde ud, ligesom min lejlighed.